Danmark ikke skulle være medskyldig i det folkedrab, vi ser udfolde sig på vores skærme hver dag. Der er ikke en dag, hvor vi åbner vores telefoner, og selvom vi ikke følger med i, hvad der sker, uden at vi ser uhyrligheder. Netanyahu, what do you say? How many kids did you kill today? How many kids did you kill today?